Vi sidder jo her i et meget historisk hus på Frederiksberg, som vist nok er det næstældste Hassager kollegium. Ja. Og det har jo en meget, meget lang historie. Hvornår startede den, og hvem startede egentlig det her? Det er rigtigt, og velkommen til fru Hassagers hus, Dorthea Hassager. Det var så ikke hende, der byggede det. Det er faktisk bygget af en brandmajor i København, som hed Bøje Junge, i 1804 eller 6. Så vi er lidt yngre end Møstingshus, som ligger lige på den anden side her. Det er fra 1800. Til gengæld har det jo ligget pakket ned skammeligt i kasser fra 65 til 77. Og vi har aldrig været pakket ned, så det er et gammelt hus. Og det har været ejet af forskellige. Det har også været i kronens eje. Kongen havde det til, ligesom Møsting, som var en minister. Hvad var det for en konge? Det var Frederik den 6., vores, ja, vores Frederiksberg-konge, ja. Der står lige ved indgangen til, ja, Frederiksberg have der. Han har nok ikke været her selv, men altså, det var i kronens eje. Og så det, der er aktuelt for os i dag, det var, at Dorthea Hassager, hun købte huset i 1875, og kom så til at bo her, sidde som enke faktisk, til hun dør i 1897. Og hvad er historien om Dorthea og hendes mand, ja, Karl? Karl og Dorthea Hassager, det er lidt en fantastisk historie, og det er jo egentlig en historie om barnebrude, eller barnebrud. Ja, det er meget op i tiden. Ja, det er op i tiden. Ja. Karl Hassager, han var præst oppe i Nordjylland, ved Sevel, ja, ikke så langt fra Jærl Hede i dag, hvis nogen kender det. Og han havde så overtaget en præstegård der i nærheden og søgte efter en præstekone, hed det vel, og besøgte sognepræsten ved Sevel, som havde tre døtre, der i hvert fald var, de to var giftefærdige. Og han kom der i præstegården hos pastor Hørning, og alle tænkte, at han skulle nok gifte sig med enten den ældste på 34 eller den næste på 27. Men han endte altså med at vælge Dorthea Hansine, som var 16 år. Ja. Og det var jo lidt overraskende. De blev gift, det var faren, der vidste dem. Og det viste sig så, at Dorthea var helt exceptionelt god til at være præstefrue. Og det var vigtigt dengang, fordi lønnen var sådan set, hvad man kunne få ud af et præstekald. Altså, hvad kunne man få ud af jorden, og hvad kunne man dyrke og sælge, vel? Og det var hun eminent til, på trods af, at hun var så ung. Og det blev hun jo så ikke ved med at være, men han var faktisk dobbelt så gammel som hende, Karl. Ja. Men der var jo også forskel på, hvor meget man egentlig tjente på de forskellige præstegårde dengang. Ja. Er det ikke sådan, så man, de avancerede i hvert fald ægteparret igennem mange år op til noget, der gav rigtig godt? Altså Karl, han fik bedre og bedre præstekald, og de endte i Særslev på Fyn, som var et rigtig fedt kald. Og som sagt, han ville så gå på pension som 77-årig, og Dorthea købte resolut huset her på Bredgade, som det bare hed dengang. Og hvor fik hun pengene fra? Mm-hmm. Ja, de havde altså levet sparsommeligt, det er det, man ved, og de her præstekald havde givet overskud. Huset her lå med en stor frugthave hele vejen op til det, der i dag er ved Møstingshus og Annebakkestien. Og man mener, hun har forestillet sig, at her kunne hun lave ligesom en præstegård igen og dyrke noget. Og var der to bygninger på dengang? Nej, der var kun én. Der var kun den her? Der var kun den her, ja, bygning. Og så hele den store frugthave. Ja. Og man ved, at hun altså har haft en hest og en ko og, ja, og et par tjenestefolk her, så det har måske ikke været så anderledes. Bortset fra én ting, det var, at Karl altså døde, inden han nogensinde kom til at bo her i 1875. Han døde af en neuralgisk sygdom, har jeg set, og jeg er ikke helt klar over, hvad det er. Men han ville frygtelig gerne, at de ville gerne tilbage til København, for der havde han altså boet på et af de gamle kollegier. Men der var han jo også blevet syg.
Der var, altså, da de kom tilbage her, ja, der var han blevet syg. Ja. Og kom på kommunehospitalet. Kom på kommunehospitalet, ja, og kom aldrig til at bo her. Det gjorde så Dorothea, hun sad her som enke, ja, i 25 år, vel, næsten. Hun, ja, dør i 97, ja, og var enker. Der var flere enker, altså vi ved, at Kirkegaard skriver, at han kunne lide at gå ud til enkerne i Bredegade og sidde og drikke kaffe osv. Det har ikke været Dorothea, men altså, der har været andre enker her. Men hun sad her, hvor vi sidder nu. Det var hendes salon. Og jeg levede et stille og roligt enke liv, men blev så glad for Københavns Universitet, hvor hun kørte ind med sin lille hest og vogn for at lytte til forelæsningerne. Og udtrykte, hvor glad hun var for det. Og så sker der det, at hun ret tidligt, inden hun dør, testamenterer hele sin formue til universitetet, til de unge mennesker, fordi Karl var så glad for sådan et kollegieliv. Mm. Og på den tid havde Københavns Universitet i 150 år ikke fået et nyt kollegium. Nej. Der var jo nogen, kender sikkert de gamle regensen, Borg, Valkendorf, Ehlers. Ja. Og det her kom så i 1800. Og fru Hassager havde forestillet sig, Dorothea kalder jeg hende. Mm-hmm. Jeg har ikke så tæt et forhold til hende, som min hustru, hun, som desværre er død nu, men hun var feriebarn i Sevel. Så hun følte sig meget forbundet, og hun mente, at hun kunne mærke Dorothea, der gik rundt og var her. Det er ikke dårligt. Det er ikke dårligt. Det vil jeg sige, det kan jeg ikke helt, men hendes ånd er her endnu. Og frem for alt har hun jo sat sig et helt unikt minde ved at testamentere huset, for det betyder, at det står her endnu. Ja. Ellers havde det ligesom så mange andre af de villager, som Kirkegaard skriver om i Bredegade, sikkert været revet ned og lavet til 5-6 etagers ejendom. Men hun havde jo faktisk en ret svær start på livet, for hun mister jo sin mor, da hun er 8 år. Ja. Ikke? Og der er 9 søskende. Ja. Var det 4 drenge og... Eller var det 5 drenge og 4 piger? 5 drenge og 4 piger. Ja, og så er der en, der dør. Ja, det er rigtigt. Men hun bliver da trods alt moderløs som 8-årig. Ja. Og hun har jo hele livet igennem jo kun tænkt på folk, der havde det dårligt. Hun har jo været en farisæer. Hun har jo virkelig været en kvinde med et kæmpe hjerte. Og hun har jo i den grad aldrig brugt noget på sig selv. Nej. Altså, der er... hun har været meget, som ung jo, en meget smuk kvinde. Ja. Vi har billeder, også billeder, der hænger af malede portrætmalerier, vi måske kan se på kollegiet. Og vi har forskellige andre portrætter. Men hun har altid været meget, netop, hun var engageret i andre og i kunst, litteratur. Ja. De var ikke sådan... glade grundtvigianere, de to. De var heller ikke intermission, men det var sådan en højkirkelighed. Og elsket af sine menigheder, fru Hassager, der kom, man ved, der kom kranse og blomster fra menighederne. Ja. Og hun svarer tilbage i testamentet ved at sige, studerende fra de sogne og menigheder stifter, hvor Karl og hun var, de har fortrinsret til det kollegie, hun så opretter under Hassager-navnet. Ja, det er fantastisk, altså, det er det. Og man kan sige, at hun har jo været så sparsomlig, så hun ovenkøbt fik råd til at investere i antikviteter, som hun kunne bringe med her til huset. Ja. Det er jo helt fantastisk, og så opretter hun også fonden, og altså, hvad den kvinde ikke har udrettet i virkeligheden. Vi har fået lavet en lille... publikation, som du har set, en biografi eller om hende, fordi det er en meget stor gåde med den kæmpe formue. Ja. Altså hun skænker tæt ved 300.000 til kollegiet, det er formuen. Og hvad er det i nutidens penge? Jamen, hvis man ved, at dengang fik en lærer 1.600 kroner, og den portner, der skulle være her, skulle have 900 kroner i årsløn, så er 300.000 en kæmpe, kæmpe formue, som hun må have
sparet og tjent og så videre. Men man kan jo også læse sig frem til i bogen, at hun var jo også dygtig til at udbedre skader, og hun var jo nærmest også håndværker. Hun har nok aldrig brugt en krone på at nogen til at hjælpe sig i virkeligheden. Nej, hun var meget selvhjulpen, ja. og der står også, at der stod altid en spade i nærheden, hvis der skulle graves eller gøres et eller andet, og hun, ja. Men det forhindrede hende altså ikke i at føre sådan et pænt hjem og have holdt salon her, hvor vi sidder. Nej, og det sjove det er jo, det interessante er jo, at her hvor vi nu er, midt inde i Frederiksberg, det var jo langt ude på landet dengang. Ja. Altså virkelig langt ude på landet. Ja. Og også alene det, at den kun blev kaldt Bredegade, og senere Frederiksberg Bredegade, ja. Ikke? Men når man tænker på, at Carl, han kommer jo fra Jylland til kommunehospitalet, fordi han er syg ja. Og dør. De er jo begravet begge to her. De ligger på Frederiksberg sammen på Frederiksberg gamle kirkegård. Ja. Hvis man går derover, så er der en mur rundt omkring anden gravgård. Og der ligger de lige mod nord, et knæk i den grå mur ja. Mellem anden og tredje gravgård. Men det, jeg lige ville frem til før, det var, at den transport, der skulle til fra at komme fra det ene sted til det andet. Altså, når man sidder og læser om det, tænker man jo bare, at det er en bil, man går ud og starter. Det var ja. Jo ikke sådan, det foregik. Nej. Vel, det var jo på hestevogn og brosten, og ja, ja, det har jo taget mange dage ja. At komme frem og tilbage fra Jylland. Og vi ved jo nogenlunde, hvad hun har ejet, fordi det er der meget omhyggeligt gjort rede for i testamenterne. At noget af familien skal have, noget af indboet og andet, skal gå til det kollegie, og det kunne være, at vi skulle komme ind på kollegiet også, som hun jo opretter. Der skal være nogle af hendes møbler på hver værelse og bøger til kollegiet osv. Men jeg synes lige, at vi skal tale om, at hun begynder nogle forelæsninger på Københavns Universitet, ja. Og der træffer hun jo en lærer, eller hun... Får noget foredrag, hun hører et foredrag med forskellige læger. Der er så specielt en, som er cand.jur. Ja, det har han i hvert fald været. Han er professor i jura, ja. Han hedder Madsen. Ja. Ja, og han bliver jo en vigtig person for hende. Meget, meget vigtig. Det var hans forelæsning om blandt andet retsfilosofi, som hun tog ind til. Og det er lidt svært at forstå, hvad hun... Fordi hun havde jo... som sagt aldrig studeret eller læst, men nej. Hun var meget begejstret for det, og var også meget taknemmelig for, at hun kunne være der. Jeg kunne have lyst at lige læse et stykke op mod af det fra ja, hendes testamente, ja, hvor hun skriver af det, hvordan hun er taknemmelig. Det er mit håb og mit inderlige ønske af den anvendelse, jeg herved har gjort af min formue, altså da hun stifter testamentet, må bære gode frugter og blive til velsignelse for mange unge studerende i en lang fremtid og blive til glæde og tilfredsstillelse for det høje universitet, ja. Til hvilket jeg fra mine tidlige ungdomsår har lært at se op til med ærefrygt og beundring, og som jeg føler mig i personlig taknemmelighedsgæld til, siden det også er tilladt kvinder at høre og glæde os over professorernes indholdsrige forelæsninger. Ja. Og det er jo altså, det er jo Madsen der, professor dr. Jo Henning Madsen, som hun også gerne ville have til at være eksekutor i boet, og egentlig også den første efor her, for der skulle jo være sådan en efor til at passe på kollegiet, som så skulle bo her. Det kom Madsen så aldrig til. Nej. Men altså, hun var meget glad for universitetet, og det kan vi jo glæde os over efter årene. Men der er også en binding imellem Waldendorf-kollegiet, som Carl jo kommer på, ja. Og hvor man kan bo. Men, men er der ikke noget med, at hun prøver at lave det samme kollegie her? Jo, det hun forestiller sig, det var faktisk, at der i huset her og et baghus, som lå, der skulle bo 10 studerende. Og det fandt man så ud af efter hendes død, at det var nok ikke egnet, for der skulle også
Eforen skulle jo bo på første og anden sal her, ja. Lige her, hvor vi er nu. Faktisk som det er stadigvæk jo. Ja, det er jo, ja. Det er jo urørt, og det er jo selvfølgelig et fredet hus. Ja. Så man fandt ud af at bygge et nyt hus ude i haven. Mm-hmm. Meget smukt spidsgavlshus med to fine spidser på. Vi har billeder af det, hvor der så kom til at bo 10 studerende. Ja. Ja. Og her boede så Efor og kollegieportneren eller betjenten i stuen. Ja. Ja. Og så blev det bygget om lidt. Der var oprindeligt en vognport ude mod øst, ja. Hvor hun altså kørte ind og ud, når med hestevognen til universitetet. Ikke? Ja. Ja. Og det blev så lavet om. Og, men selve frugthaven fra det nye Hassager-kollegiet, og så over mod det, der i dag er Anne Bankstien, den blev jo bevaret. Og, ja. Og man kan endnu i dag se muren rundt omkring. Den oprindelige mur, den er der stadig. Det er det. Det er meget ejendommeligt. Ja. Det er det virkelig. Ja. Men den sidebygning, eller den anden bygning ned mod Frederiksberg Have, den er jo revet ned. Ja, den blev så revet ned. Ja. Altså, der var et gammelt baghus, som man rev ned, og i 1900... Det baghus, der var der, det var ikke sådan specielt bevaringsværdigt. Og i 1900... Så blev det revet ned, og den nye bygning opført. Og der bor så de her 10 studerende, som portneren hver morgen skulle bringe varmt vand og sørge for det. Det er en imponerende liste, og den kollegieinspektør, vi har i dag, fortæller jeg nogle gange, hvor meget han skulle lave, tænde op i deres kakkelovne, og fruen skulle, eller hans hustru der, skulle pudse deres sko og så videre. Sådan er det jo heldigvis ikke mere. Men der bor 10 derude. Ja, og der skal vi lige huske på, at der er optagelseskriteriet jo noget helt andet. Det, som Dorthea ønskede, det var jo netop, at unge studerende, og det var faktisk universitetsstuderende ved Københavns Universitet, men som kom fra de menigheder, hvor de havde været, de skulle have fortrinsberettigelse. Så det var altså fra menighederne, hvor Karl og Dorthea Hassager havde været, der havde man fortrinsberettigelse, eller fra et stift, vi er stolte af i dag, for 4. maj-kollegiet, men det er en helt anden historie, at vi er bredere. Dengang var det som et traditionelt universitetskollegie. Det var jo Københavns Universitet, der ejede det, så det var Københavns Universitetsstuderende. Men fortrin havde de studerende, der kom fra deres menigheder. Det var en slags tak fra Dorthea's side, også til menighederne. Så lige nøjagtigt de 10 pladser der, de er jo så overført til det, vi skal overse nu her. Ja. Det er rigtig 4. maj-kollegiet, som historien er noget andet. Mm. Men der er overført 10 pladser her fra det gamle Hassager kollegium, har man bibeholdt i den ene fløj. Ja. Ja. Jeg vil tro, for mange Frederiksberg-borgere, som går forbi og kender huset, så har de måske lagt mærke til, at der står uden på Dorthea's gamle hus her, Hassagers kollegium. Ja. Men selve huset her har aldrig været men et kollegium. Nej. Men det hed sig i testamentet, at det skulle der stå uden på huset. Ja. Og så står det også uden på østfløjen på 4. maj-kollegiet, som er jo den store røde bygning, hvis nogen ikke skulle vide det, der blev lavet midt i frugthaven. Ja. Der står så også Hassagers kollegie, for den nederste gang i østfløjen er et kollegie i kollegiet. Ja. Og det kunne vi måske slutte med, fordi det har selvfølgelig gav det anledning til noget ballade. Jeg har her en meget tyk sagsmappe om Hassagers sagen, for det der skete var jo, at Dorthea havde... Og hvornår den fra? Jamen, det er samlet fra især 70'erne, 90'erne, hvor det nye kollegium bliver jo indviet i 51. Og der sker det, at Hassager, alumnerne, som vi kalder beboerne, alumner... Det skal man lige vende sig til. De fik et stipendie. Sådan gjorde jeg, fik jeg også selv. Jeg har boet på Regensen i slutningen af 60'erne og starten af 70'erne, der fik vi penge.
for at være der. Ja. Hvad var huslejen? Der må jeg sige, jamen, der var ingen, og det var der heller ikke for dem. Nej. Men da man byggede det nye kollegie, så skulle alle betale en husleje. Og der var så sager helt op til landsretten, det blev ganske vist forlidt, fordi man mente, at det gik ud over testamentets bestemmelser. Okay. Og jeg har været lykkelig ved i min tid, at der har været fint forhold mellem Hassager, alumnerne, som er lidt ældre, dygtige studerende fra Københavns Universitet, og så 4. maj-alumnerne, som er helt anderledes bredt. Det er alle under uddannelse. Ja. Vi kigger ikke på karakterer, vi kigger på noget helt andet i sagens natur om efterkommere af modstandskæmpere. Men i dag er der et rigtig fint forhold, men jeg vil bare sige, det har der ikke altid været, og det giver sig måske, når man forstår, at de var jo privilegerede unge mænd, det var så kun mænd, som skulle flytte ind et andet sted sammen med mange andre. Ja. Og i dag beboer du jo den fine del af Dorotheas hus. Ja. Og det er jo det er jo det, man får, når man får jobbet. Så får man lov at bo her. Ja, det var det. Og stueetagen bliver så beboet af inspektøren for... Nu ved jeg ikke lige, om det er den rigtige titel, men i hvert fald den, som har hele opsynet med kollegiet. Så I er faktisk to familier, der bor i huset her. Ja. Ja. Og den dag, du ikke har jobbet mere, så kan du ikke bo her. Nej. Nej. Det er jo ærgerligt. Det kan man sige er ærgerligt, men så finder jeg nok noget. Ja. Fordi... Ellers må jeg sove under broen. Fordi det er jo et fantastisk hus i sig selv, men også beliggenheden er jo ekstremt smuk lige ud Frederiksberg Have. Og nu har vi så Frederiksberg Rådhusplads bagpå der, som i øjeblikket bliver gravet op. Mm. Men det er jo meget frit heromkring. Så. Men altså, ja, det er en stor, jeg betragter det som en stor... glæde, og jeg er lidt ydmyg over for det. Dorothea har virkelig gjort ved den testamentariske gave en helt unik indsats, og det er jeg taknemmelig for. Men man skal heller ikke glemme, at jeg har faktisk jo haft den allerstørste glæde ved at have kontakten og forbindelsen med de unge mennesker, de studerende har. Det har været en unik glæde og oplevelse i mit liv, vil jeg sige. Og kan også, jeg sagtens forstå. Da min hustru levede her. Ja. Det har været vidunderligt. Men at være her og mærke mere eller mindre, som sagt, Dorotheas ånd. Ja. Jeg ved ikke, om I kan... Hun kommer nok lige straks ind ad døren. Hun er nok lige på vej. Ja, ja. Og siger, jeg er ikke sikker på, ikke helt nu rigtigt. Sagde du, hvordan de gravede. Jeg er ikke sikker på, hvad hun synes om både den litauiske ladepalads, der er kommet, og hullet derude. Men altså, man mærker den ånd, og vi prøver jo selvfølgelig også at få det videreført i kollegiet, både det gamle og det nye kollegie, som altså nu lever sammen i... fordragelighed og harmoni derovre. Så kollegiet herovre, det blev så indviet i 52. Men er det 51? Men samtidig blev så den bygningen her bagved, hvor de studerende boede, revet ned også. Ja, jeg tror, at det nok blev, eller det blev indviet i 51, og det blev så revet ned i 52. Ja. Og den var, kan man sige, udslidt. Den er fra 1900. Og til 52, og der, jeg ved ikke om vi kan nå, men nævnes bør en af mine forgængere, der hed Carsten Høgh, og var professor i filologi. Og han var en af de relativt få ved Københavns Universitet professorer, som var aktiv i modstandskampen, og lavede det, der hedder interneringskartoteket, samlede informationer under krigen, farligt. Han blev både arresteret her, han havde kontor lige her, og sad, da Gestapo kom og hentede ham, og blev interneret selv, eller fængslet selv. Det var et farligt modstandsarbejde at samle de informationer for at få et kartotek, som man skulle bruge til retsopgøret efter krigen. Mm. Og han blev faktisk arresteret, sat i Vesterfængsel og måtte gå under jorden.
Og hans datter, som stadig lever oppe i 90'erne, har lige udgivet en dagbog fra sommeren der i 45. Ja. Men han hedder Carsten Høgh og bør nævnes, fordi han var i for Hassager-kollegiet. Ja. Og det var ham, som pegede på over for Frihedsrådet, at man kunne da bruge den store have og grunden her til at bygge et kollegie. Og så endte det jo altså med, at Københavns Universitet gav grunden, og det, der hed Frihedsfonden, så giver pengene til at bygge det nye kollegie. Ja. Og det bliver så slut på det gamle derude, som Dorothea sådan set jo ikke har noget at gøre med. Hun har aldrig set det. Nej. Hun har set det her, og det er her heldigvis nu. Og nu vil vi gå og se på 4. maj-kollegiet og fortsætte historien der. Det er velkommen til, og forhåbentlig vil I så også møde nogle af de unge mennesker derovre. Det håber vi meget på. Ja.